hvis der opstår nogle uenigheder, så er hun den, der ligesom maler mellem to personer, kan man se. Da hun gik på gymnasium, der var hun ofte den, der ikke blev vælget til. Fordi hun har ofte sagt til pigerne det, hvad hun mener. Det går ikke lang tid i hendes selskab, før man bliver spurgt, om lige skal vi tage en kop kaffe. Og så ved man godt, så har hun læst, at der er i hvert fald et eller andet i vejen. Hun er bare en skøn person i sig selv. Har man en dårlig tøjdag, så får du det at vide, men gør du noget, der er godt, får du det at vide. Og især når vi snakker om retfærdighed, ja, uretfærdighed, der er hun meget... et eller andet bliver behandlet dårligt. Det lyder nok lidt for cheesy, eller hvad man siger. Så tingene kommer lige ud af, posen, ikke? Det er jo lidt som en søster, ikke af blod, men af hjerte.